Hej, jeg hedder Marianne. Og jeg hedder Christina, og vi er motionsværter. Og Royal Runners. Vi meldte os som Royal Runners, fordi at vi skulle ud og løbe alligevel, og det er altså meget bedre i godt selskab. Det forpligter os at være med og møde hver gang. Og det er bare rigtig godt. Det er også rigtig sjovt at møde løbere fra vores by. Vi løber forskellige, vi er forskellige typer, men det er bare rigtig godt for vores fællesskab. Det er mega fedt. Mega fedt.